Nej, jeg selv. Jo, og så fuck koder. Fuck koder. What the fuck? Vi bare over til klubben, eller garagen. Udderle. Branchen. Udderle. Simon, hold i kæft. Ingen på min måde. Fuck, han ser klam ud, ham der. Fy for helvede. Bare roligt, det var bare skelet. Kæft, det er min bror. Ja. Fuck, de ryster. Ja, Simon, de pænt ryster. Lige der. Lige nu ryster du. Lige den holder med ryster. Jeg skal det kilder dig jo. Ja, og nu ikke mere min 40-års fødselsdag. 40-års fødselsdag. Nej, min mor, hun er kun 30. Nej, han har ikke været så unge, hun er ikke engang kunne finde ud af så. Simon, hold i kæft. Selv. Kæft, der er en gammel kællinger der. Du ryster der. Jeg synes, det er svært. Det bliver så godt. Du ryster rigtig meget. Ja. Det er en mess, mand. Ja, du ryster det rigtig godt, mand. Fucking retard bil, mand. Så er det egentlig, jeg kraften også her, når jeg fylder 40. Det er ikke en bil, det er det her scooter. Jeg er sgu da ligeglad. Du kilder rigtig meget på tidspunkt. Frækt. Får du nej, sgu da ad. Får du handjob af dine højtalere? Han får handjob af hans højtalere. Fuck! Det ryster faktisk. Ja, det kilder. Ja, det gik. Det ryster. Betak mig for anden. Må jeg da? Du har gået mig i hovedet. Hør. Hvorfor går man i hovedet? Ja, ikke? Det giver dig lidt. Ja. Peter Berg. Ja. Det er Peter Berg. Og menu. Og en mand. Hvad har vi gjort for? Så skal vi kraftedeme høre din... Nej, vi skal høre Kinky Fætter. Jo, kom nu. Ikke hjemme til den liste. Skal det ikke, vi gør fedt? Ja, lige om lidt, så skal vi høre Kinky motherfucking Fætter. Det kan vi gøre faktisk. Det kan vi gøre, når vi kommer forbi dem her. Ja, så skal vi høre Kinky Fætter med Suspekt. Suspekt, motherfucker. Og hvorfor er der også fucking overalt her? Kan du høre alt muligt lort? Ja, det ved jeg sgu godt. Det skulle bare... Hvad så? Gamle mennesker. Jeg slår bare musik, ikke engang du vil ikke engang som jeg har musik. Hey, er det ikke Mikkel? Jo. Fuck, det er lang siden vi har kørt med Mikkel. Nej, det er ikke så lang siden jeg har kørt med Mikkel. Nå, fuck nu det. Der er menu. Så, fuck that shit. We don't go. Simon bare begynder så stave til Kinky Fætter nu. Simon, nu finder vi Kinky. Jeg kan ikke holde min kæft før din... jeg kan den ikke. Jeg kan holde min kæft før din... før din kæft kører. Ja, find Kinky Fætter nu. Kinky Fætter, motherfucker. Nå, men... Hvad? Kinky Fætter? Hvor svært kan det være? Nej, I kan ikke se, at man Kinky Fætter. Det har vi ikke godt fuld skrue. Jo, sgu da. Ej, din kylling. Fordi den er god. Jeg pikker planer og pikker bare push, jeg ved ikke, hvad man ikke Rip. Bare find den. Fuck det, mand. Nu har jeg været forbi Fakta. Jeg er sgu ikke. Det er jeg sgu da. Jeg kan den her vej på. Oh my god. Jeg tænker, jeg vil den her vej. Jamen, kom nu. Kinky Fætter. Hold din kæft! Hold kæft!
Jeg får tæsk med Microsoft. Hold kæft! Au! Fucking psykopat. Du smage jord? Nej tak. Fucking kæft. Nej tak. Du kan. Nej tak. Møs. Jo. Ah! Ej, jeg knipper. Roter dem, fuck it. Men piven hvor en hal. Hjemme i seng eller ude med sit slang. Og bøjler rundt på godt og ondt, du får lær. Falder du for den, og jeg er noget, du ikke kan glemme. Jeg er en kinkefætter, vil du være kinke med mig sædepletter på din pink sweater efter heden af dig. Lad mig knippe dig for din skede spætter. Og min pæk hænger ikke længere mellem mine lange sænger. Men står ud i vejr som en stangspringer. Jeg er en slang til mig, svinger min helikopter. Fuck dig, hvad jeg burde gøre, for du har trang til mig. Der er en som dig, selvom jeg har andre kvinder. Så få en lang finger op i dit skrev. Lad mig slikke, lad mig smække dig i røv. Og lad os prøve det forbudt og beskidt. Om bag den busse, der er sult på mit pæk. Det var vi så tættere på det. Ja. Det er tættere på sangen, det er så helvede. Nå, er det sådan næste? Yes, Du babe. siger, du vil prøve det forbudt, pige. Så stik mig en bare røv. Jeg kan tro det i smæk i din booty og slik i din pussy. Lad mig stikke en fed pæk i din nuki. Du er ikke en groupie, bare en god pige, der synes Emil kører god stil. Og har set min profil i de beskidte blade. Amatørsektionen med en kæmpe stor pæk i din middagsmad. Er du træt af de vemmelige mennesker? Så lad mig komme og være din hemmelige elsker. Jeg kan give dig det, du drømmer og kunne tænke dig. Strøm eller lænker sammen dine fingre. Og få dem alle sammen op i dit skrev. Lad mig smække dig, lad mig slikke dig i din røv. Og lad os prøve det forbudt og beskidt. Om bag en busse, der er sult på min pæk. Prøv at sige det igen, Simon. Hvad? Prøv at sige det igen. Men jeg har ikke hørt, at ham viden. Jeg siger, det gør ham liderlig. Det er på stedet. Du har dit humør med det, vi kan høre på dig. Som Buddhas. Ja, der er dit svensker. Så skal vi høre Skal du munkes. Skal du munkes i skideren? Ja, vi hører altid sådan noget fuck musik her. Og bagefter skal vi høre My Little Pony. My little pony. Skal du munkes? Så hvad med det der? Det er fucking ubehageligt navn. Fuck. Fuck. Fuck, vi fik et chok der. Gamle dame. Vi bolde mig med din højtaler. Hvad med det der? Hjælp mig, jeg blev voldtaget. Hvad er ham der? Simon, det skal du munkes i skideren. Sig mig lige. Skal du munkes i skideren? Sig mig lige. Skal du munkes i skideren? Ja, vi går videre. Resten kraften hører mig lidt pony. My Little Pony, det er kraften vores yndlingssang. Ja. Jeg blev voldbollet med en højtaler. Men nu er ikke mere end min 2-års fødselsdag. Hvad? Jeg sagde, jeg blev voldbollet med en højtaler. Og så sagde jeg bare, ikke mere end min 2-års fødselsdag. Okay, vi kan nej, ikke på My Little Pony. Jo. Nej, nej. My Little Pony sangen. Nej. Din mor slutter Max. Vi skal høre din mor. Jeg er helt sikkert, vi skal høre din mor. Kan du ikke huske den, Simon? Fuck, der er stille her. Og så ligesom i typisk Asketjenesten. For stille. Nu bruger vi lige dem her. My name is Bond. James Bond.
Motherfucker. Kæft, en klam bak. Din mor. Og så sæt den i gang. Knippe din mor. Jeg får lige noget, du spænder. Vild piano-style, mand. Lækker den, eller gør den bare sådan der? Lækker den, eller gør den bare sådan der? Det er meningen. Fucking vild piano-style. Jo. Når det er KS, kød den gamle frøde jammer, den passerer stregen, der markerer, at nu har man kraftet med noget bunden. For jeg har fortabt i universet selv og skabt, og jeg har hovedet, jeg har mit hoved, Men du ikke helt det. fordi du har troet på det, min selvskrevne bibel foreskriver. Jeg skriver med kjappe stiver, sender en af utallige piver. Har lyst til at tatovere en krop med det vigtigste, og bliver paranoider over de tanker, jeg tænker, jeg selv moralsk besidder. Jeg slider på alle andre end mig selv, og jeg fortæller mig selv, at jeg nok skal tage mig sammen den dag, det virkelig gælder. Men det gælder jo hele tiden, at leve det jeg 24/7 job, så er jeg arbejdsløs, for mit liv det er fucked up. Det her det skal stoppe, men ikke så meget jeg kan få det job og stoppe, så jeg griber til bongen og så han ikke fået opstå. hjernet den er overkøbet, købet over, jeg befinder mig i et mareridt konstant. Selvom jeg ikke sover, min mentalitet den er fucking forfærdelig. Jeg rapper lortet handler om det, jeg hasser, trukker hår for jeg. Fuck, det skulle irriterende, men hele tiden stopper. Fuck det, jeg ramt. Jeg lam, jeg bombe det som Vietnam. Føler verdens smerten, og verden skulle ellers skam. Nu holdt de flasklok, for jeg er klar på hæsnok. Og tanker, der vil få de fleste mennesker til at kaste op. Fordi mit sind, det er for mørket, ligesom lortet stokket i en stotters hals, der lige er blevet kværket. Se verden slået, konsulsnus, det styrer showet selv min sjæl. Hvis jeg havde nogen, og nogen i det vil blive lukket. Så lige efter døden, det håber jeg ikke. For jeg er sjælen løs som en fucking tøs, der lever af. Jeg slutter blikket, jeg som en bombe, der er i gang med at tikke på de sidste sekunder, inden de verden går under. Kigger på dig, fra en distance, der når til det rum, sender du over slut og tjekker sådan en kasse. Som soldater, klar til at tage dig, smager smager, du går på gater. Jeg overhælder dig med lysets hastighed. Jeg tjekker sammen som en stopper, der blev smasket ned. Jeg ryger fede for med dobbelt vaskethed. Du burde gøre det samme, så... Okay. Nå, jeg skal til at runde af nu, så vi ses i min næste video. Ses for koder.